jeg strammer herovre. Kom nu med. Hvad laver han? Jeg tror, han vil vise den stik. Jeg strammer, jeg gør, mand. Tjek der. Tjek der. Så jeg strammer, jeg gør. Kom ud af, så kan vi lade. Nå. Kan I ikke bare tage en hver? Jeg har lige brugt det. På samme tid. Hvor lige hen? Det er godt for at begge Ole op, bare. 2 ting. Keeper kan i morgen. Og keeper kan i overmorgen. Så. Den er der første gang. Så er time. Så er jeg strammer. Nå, han sidder sammen. Det ligner altså det deller, Jakob. Seriøst. Det ligner deller på kamera. Det ligner det. Nå. Det var aldrig bedre, vel? Og 20 år. Jamen, jeg skal lige være ude, altså. Det var brækt, eller hvad? De skal... Nu skal Camilla brække sig. Nå. Ja, det gider det ikke.